apocalypse. Halløj, så velkommen tilbage til kanalen. Det er til 1400 her. Jeg er i gang med noget mere World of Tanks. Og skulle vi egentlig ikke bare hoppe i kamp med det samme? Nu har vi valgt en kampvogn her. Jeg tror, jeg har en, der trænger til noget reparation. Det vil sige, at jeg trænger til flere penge. Det vil sige, at jeg trænger til bare til nogle sejre. Og lad os håbe, at jeg kan få nogle flere sejre. Fordi det, igen, jeg arbejder på, som sagt, at få opløst eller låst nogle flere af de her kampvogne op, så jeg har mulighed for at kunne få lidt bedre kampvogne, end dem, jeg egentlig har lige nu. Mange af dem, de er bare sådan nogle små, lette, medium kampvogne eller tunge kampvogne, som ikke har særlig meget at byde på. Så vi håber der på, at jeg har mulighed for at kunne forbedre mig i det her spil. Det er ikke sikkert. Vi ser, hvad der sker. Jeg håber som sagt, I nød den sidste video før det her. Så jeg håber da, at I husker at trykke på subscribe-knappen. Og liker videoen. Det kunne være rart, hvis I bare kunne komme op på 10 likes. Det kunne være fedt. Og som sagt, tryk på notifikationsklokken også dernede. Sådan så, at I får notifikationer lige så snart, der kommer nye videoer på kanalen. Men nu håber jeg på, at jeg snart kommer ind i en kamp her. Der er lidt lang ventetid lige i øjeblikket. Jeg ved ikke lige hvorfor. Om der er run på serverne. Det kan godt være, der er det i dag. Det ved man aldrig. Sådan der. Nu er vi på vej. Så sker der noget. Vi er spillet i Abbey. Standardkamp, selvfølgelig. Mission, indtage fjendens baser og så ødelægge anden fjendekamp. Kampvogn. Ødelagt kampvogn er låst. Okay, godt så. Ja, vi ved det godt, at det ødelagt kampvogn de er låst. Så lad os lige se her. Med. Godt så, der bliver lige at holde dig navle. Nu tænker jeg så, hvad skal vi her? Hvad skal vi gøre? Skal vi den vej rundt? Skal vi prøve at køre den vej rundt? Jeg prøver ikke. Skal vi køre den vej? Skal vi køre andre på samme del som mig? Jeg skal nok holde tilbage. Højre vipik. Sådan skal det være. Så vi kan bankere dem her. Prøv lige at være med at ødelægge bundet med en fin hegn. Det er jo lige sådan et skivestikker. Hold da meget. Jeg skulle tro, at jeg havde kørt sådan en her. Nej, jeg er sådan set egentlig heller ikke. Jeg håber kun på det. Og nu, op ad bakken. Og nu, det er der fra mig. Jeg har allerede mistet en, kan jeg se. Jeg har ikke smadret nogen glasene. Jeg så på det bedste. Og frygt det værste. Er det ikke det, man siger? Håb på det bedste og frygt det værste. Derovre. Det er selvfølgelig lidt svært, når de kører rundt derinde. Der var en der. Det er bare noget herfra, ja. Men der blev noget ramt i hvert fald. Der har kørt den her vej nu. Genlad.
ikke mange hud tilbage der. Skifte lige position. Ja, der er også med dig. Ja, undskyld. Prøv at flankere os lidt der. Og der står 7-7. Det er lidt længere ned. Det er lidt længere frem. Ikke meget der. Han er done. Han er toast. Han kører rundt på kortet, så vi skal lige den her vej rundt om de her klipper. Står der nu? Hvad er det langsomt på mig? Sådan. Hun var der. Hun er der ikke. Kigger vi rundt her. I'm done. Sådan. Yes! Der kom sejren. Fedt nok. Fedt nok. Jeg fik skudt på en kampvogn, men ja. Jeg har ikke så meget ammunition, men jeg har også en kampvogn, der lige trænger til en god omgang reparation. Så det skal lige fikses, fordi jeg har en mission med den nemlig. Lige prøv at se, har vi nok? Please, sig vi har nok. Har vi? Sådan. Den skal vi helst. De missioner jeg har med den her kampvogn, det er at jeg skal helst tror jeg skal gøre noget skade på nogle kampvogn, smadre en kampvogn, overleve en kamp for eksempel. Som er nogle af de enkelte, kan man sige, ting jeg skal have gjort i missionen. Så lad os håbe at det her det bliver bedre. Hvor så jeg på bum. LT for sejr. Ja. Lad os prøve at se, hvad har vi her. Jeg har taget 10, vinde en kamp, overleve. Det er de aktive missioner. Holdsomsætningen så sådan ned. Ja, lad os håbe. Lad os se. Vi er på en meget åben bane lige nu, kan jeg sige. Vi tager lige vores high explosives her. Lader dem. Ja, jeg er så glad for at køre ude i åbne her. Au! Der blev sgu fra den anden side af også. Ej, det var da frækt, det der, synes jeg. Ja, det må man også sige. Den har det ikke godt.
Troede jeg havde ham derovre, mand. Det var da ærgerligt. Nå, hen tilbage til garagen igen. Der kan jeg ikke bruge den lige et stykke tid, mens de spiller. Det er det, man kan gøre så meget med panseret. Jeg blev ramt bad 3 gange, så var jeg færdig. Ja. Ildkrafttøjet. Og den der, skal I se. Der er rigtig meget ammunition, har du ikke det? Jo, du har så. Så tager vi den lille djævel her. LTR-toren. Eller LTR, hedder den bare. Imens den anden, den er stadig i kamp. Det vil sige, at jeg skal bruge penge på at reparere den igen. Sådan er det. Så vi venter. A few moments later. Og så har ventetiden forbi, vi er inde i kampen her. Jeg vil lige hurtigt gøre en reklame for min anden kanal, som hedder Børnehjørnet hos TSN 1400. Og der kan man gå ind og se en masse mere børnevenlige spil, for eksempel. Der har noget Worms, der er noget Lego, og der er også noget Minecraft, og hvad der ellers skal være derinde af børnespil. Så der vil jeg anbefale, man lige, hvis man gerne vil se noget mere børneagtigt spil, end sådan et spil som det her, så kan man gå ind på den. Lad os se, hvad gør vi? Lille manden, vi skal lige over i vores high explosives. Åh, det er meget slet på en anden måde. Okay. Og så, der var telefonen på. Så kan jeg ikke ringe hjem. Haha. Skal I lære det? Igen. Det måske ikke gerne noget, der er rundt. Kan jeg ikke det? Nej. Ja. Jeg kan bare ikke ramme noget. Ja, det må du nok sige. Det var lidt af. Og nederen. For mig. En eller anden kamp rundt nede, det er jo utroligt. Det går ikke særlig godt for mig her. Det må jeg have gjort noget ved. Øj. Tilbage igen. Det er det, det er jo. Jeg løber snart tør på kampen med den her stil, jeg kører lige nu. Hold da magle, mand. Så vil sige, den der er kamp, og den der er stadig... Ja, den er stadig ikke kamp, mand. Hold da... Er lige færdig med den nu? Hvad har vi så? Ildkraft der. Ildkraft 9 kun. Ildkraft 17. Ildkraft 11. 10. Ej, det er... Ildkraft 19. Har ikke prøvet den før? Lad os prøve den. Jeg har ikke penge til at proppe noget som helst på. Galante. Vi må bare køre den på gefühl og prøve at ikke at blive ramt. Det er svært. Men nu venter vi igen. 2 hours later. Og så er vi endelig tilbage i kamp igen. Det vil sige efter lidt ventetid her, men sådan det. Jeg prøver den her lille fætter. Og igen så meget lille fætter. Jeg ved ikke engang, hvordan den skyder. Og
Og det er igen Abby, vi kører på, så det vil sige, at vi er på den anden side. Så jeg har ikke nok kørt den vej. Hvis I tænker ligesom jeg gjorde lige da jeg spillede Abby her for lidt siden, jamen så vil I gerne tage flankering. Og det er ikke fordi vi har gudset så mange kampvogne igen. Vi er kun 8 på hver hold. Så er vi genvejen herovre. Kan vi det? Det er en genvej. Nej, det må du ønske mig. Nu er jeg oppe i Kramsa. Der er en bedre dieselmotor, det ved jeg. Det kunne være lidt altså det kunne være lidt fedt bare at overleve en kamp for en gang skyld og vinde en måske. Hvorfor har de andre ikke set nogen endnu? Det er lidt skammende faktisk. På den her meget vej. Nu går vi lige op ad. Ikke lide det. Lad os håbe, at de kører mere den direkte stil, når de ikke er så mange. Hvis vi kommer og lige at drille dem lidt bagfra, måske. Jeg har ikke mødt den eneste af dem endnu. Jeg kan ikke se nogen ved deres base. Bare ikke. Yeah, vi laver lige en 40.000 punktsvælling her. Det er ikke op ad bjerget. To af vores, der smadret der. Se her. Der er flad. Har der nogen gemme sig rundt omkring? Kan vi lige se nogen her? De holder garanteret og venter på os. Hvad gør vi så? Yes. Mister vi en mere, så er vi kun to tilbage nu. Der. Kører over og gemme os her. Der er først nogen anden, der vinder. Kom nu.
på 2. Ej, den taber vi. Men det mindste overlevede jeg. Jeg ved ikke, om det var mig, der fik killed, eller hvad det var. Var det mig, der fik ham dræbt? Jeg kan ikke huske det. Ja. Men i sin base erobret. Ja. Desværre. Det var et nederlag. Vi prøvede. Sådan det. Vi kan ikke altid vinde. Og med disse ord, jamen der vil jeg sige, husk at trykke på like-knappen nede. Det vil være rart en gang med at vide, om min video er god nok eller ej. Og hvis man ikke synes, det er god nok, så må man meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, om der er noget, jeg kan lave. Så må man gerne lige komme med nogle gode idéer. Der er ikke noget der. Jeg er villig til, jeg hører gerne. Jeg er stadigvæk, selvom jeg har været på YouTube snart i et par år nu her, jamen, så har jeg stadig masser at lære, vil jeg sige. Men, tryk på like-knappen. Eller dislike-knappen, det bestemmer jeg selv. Tryk på notifikationsklokken dernede, så I ved, at I altid er opdateret, når der kommer en ny video. Skriv gerne en kommentar, og husk at subscribe, hvis du er ny ser på kanalen. Det vil være fedt. Fordi det er det, der gør, at jeg gider måske lave flere videoer. Eller jeg laver nok flere videoer. Jeg elsker at lave videoer. Jeg synes, det er sjovt at vise nogle ting, jeg godt kan lide at spille. Men med det, der vil jeg sige, vi ses i næste video. Vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.